Altså, hvis man skulle lave en reklame om at være rumor, så skulle du simpelthen være hovedpersonen. Absolut. Jeg tror, det sværeste er det der med at føde et barn og så give det. Ja. Mm-hmm. Det er, fordi du har en eller anden... mentalt. Hippie-mentalitet. Ja. Og sindssygt det der med... Nej, jeg tror, det var kombin af, at jeg ikke selv havde lyst til flere babyer som virkelig. Altså, jeg tror 100% det bliver sværere den her gang end første gang. Jeg tænker faktisk også på mine naboer, fordi dem krydser jeg jo sådan nogle gange, mange gange om dagen, ikke? Og de ser på mig, jeg bor på anden sal, ikke? Mm. Mig, der kommer op ad trappen der med poser og unge og sådan noget, og så bare lige pludselig kommer bare uden nave, og så er der ikke nogen baby, og så sådan, de må også tænke sådan, nå, det var da måske lidt mærkeligt. Hvor er det der, hvor er det der barn videre, eller sådan noget? Ja. Så, ja. Ej, skat, udover at være mega træt, var du lige fucking